Hej, Noffa til dig, min ven. Vi omhandler VM. De skal foregå i mit land. I dit land? I mit land. Hvorfor lige dit land? Hvad kan jeg få ud af det? Jamen, du ved. Måske der er noget, der kan, du ved, få dig til at få lidt mere lyst til, at de skal være i mit land. Så du, min ven. Okay, jeg ser, hvor du vil hen, min ven. Har du måske en lille smule mere? Okay. Du er en grådig mand, min ven. Du er en grådig mand. Jeg har kun det her. Er det nok? Ved du hvad, min ven? Vi kan godt lave en aftale. Ved du hvad? Jeg sender papirerne over senere, så skal du bare skrive under. Så jeg ved. Gå handel. Velkommen til BBL News. Breaking news. FIFA afslører, at VM i 2026 bliver afholdt i Saudi-Arabien. Mange er opsygt over dette, da Saudi-Arabien ikke har det bedste menneskevelfærdssystem, og da de skal til at bygge de her stadioner og så videre, tror vi, det kommer til at være en skandale, ligesom Qatar i 2022. Hvad? Umuligt! De holder VM i Saudi-Arabien! Nej, det skulle være i Tyskland! Det skulle være i fucking Tyskland! De havde en meget bedre bud! Nej, nu kan ikke få lov til at se fodbold, mand! De fucking fucker! Mange mener, at der er tale om måske en form for korruption. Det kan vi dog ikke afsløre med 100%, men det er der mange, der tror. Som vi kan se, er der mange, der demonstrerer og prøver at boykotte VM og Saudi-Arabien her i 2026. Og nu et ord for vores mand i marken, der vil interviewe Bo Petersen. Jeg er her sammen med Bo Petersen, som er en del af disse demonstrationer, der sker ude i landet lige nu. Hvad er din mening om, at VM skal afholdes i Saudi-Arabien? Jeg synes, det er noget forbandet pis. Det er ikke godt dernede. Intet ved det er godt. Ja, det skal bare være, alt skal bare være i Danmark. Man kan ikke drikke øl. Der er dårlige lov. Det er nogle dumme mennesker derovre. Tror du, der er korruption i landet? No! Fuck os, Saudi, man! Vi undskylder virkelig for Københavns opførsel. Men synes du, der er korruption ind over dette? Altså, det er virkelig et spørgsmål. Selvfølgelig er det mere overraskende, så ikke korruption. De mennesker, de er lusket. Intet ved det er ikke lusket. Tak for dine meninger. Tak for i dag. De mennesker, de er luskede. Ord fra Bo Petersen. Og nu videre til aftenens næste historie, hvor Jay-Z er blevet anklaget for at voldtage et lille barn.